Hej med jer, Pia. Jeg er altså lige hoppet i den her mega fine nederdel for Nenuara. Det er jo en klassiker, vi alle sammen kender. Den er til at finde hver sommer, og den er jo simpelthen bare så fin med de lag, den har her. Nederdelen har jo den funktion, at man både kan style den højtaljet, men man har altså også mulighed for at gøre nederdelen længere ved lige at trække den ned, hvis man er lidt mere til det. Den er simpelthen så fin. Jeg har den på i en beigefarve her, og så har jeg egentlig bare stylet den med en sort one-shoulder top for gestus. Og det er jo lige perfekt her til sommeren. Det er simpelthen bare så sødt, synes jeg. Nederdelen får sit hav af farver, som også ses på stativet her. Vi har blandt andet den super lækre pastel lilla her, som altså også bare er så fin. Nederdelen får også i nogle mørkere farver. Vi har blandt andet den sorte, men også den grønne herom. Så der er altså lidt at vælge imellem, og den er simpelthen bare så fin og kan bruges til så mange ting.